Mikkel her er en typisk ung arbejder i Coop. Han er med på et e-sportshold, og de har en FIFA-turnering i weekenden, som de har trænet til længe. I dag skal Mikkel fjerne emballage og åbne en masse varer, som netop er ankommet. Han mener selv, at han har fundet en god måde, som får arbejdet til at gå hurtigere. Men i virkeligheden risikerer han at skære sig i hånden, fordi han gør det forkert. Hvis du gør ligesom Mikkel, kan du også komme til skade og du risikerer at få veje i men. Lige nu vil Mikkel nok ønske, at han havde tænkt sig om. Når du skal åbne emballage eller kasser med en kartonkniv, skærer du væk fra kroppen og holder den frie hånd på sikker afstand. Skyd altid kun knivbladet 1 cm ud. Skyd knivbladet ind efter brug og lås kniven. Sådan undgår du skader. Og nu kan både du og Mikkel fyre den maks af.